En af de største fejl, jeg ser rigtig mange eksperter gøre, når de gerne vil bygge den her faste, sekscifrede månedlige omsætning og derved en millionforretning, det er, at de har fokus på at sælge deres produkt, markedsføre deres produkt til en bestemt målgruppe. Du bliver nødt til at forstå, at det ikke er det, folk køber. De køber ikke de 12 ugers forløb til kvinder imellem 35 og 45 år, hvis yndlingsfarve er lilla, som har gået i børnehave i Grenaa. Det du skal gøre i stedet for, det er, at du skal have fokus på at markedsføre og bygge brand op omkring, hvilke problemer er det, du kan løse, så du bliver the go-to person, så folk kommer til dig, og du så kan finde ud af, hvad det er for en løsning, der er rigtig for dem. Prøv at se på det sådan her. Hvad gør vi i dag, når det er folk, de kommer til skade eller bliver syge? Så sender vi dem ind på sygehuset. Hvorfor gør vi det? Det er fordi, det er the go-to place for folk, der har de udfordringer. Inde på sygehuset, der tager de så over og tager behandlingen derfra. Så hvis du kan blive the go-to person med folk, der har udfordringer, som du kan løse, så de kommer til dig, så får du altså markant nemmere ved at sælge dit produkt, fordi de ved, du kan løse deres udfordringer, så de er meget mere lydhøre, og derfor vil det konvertere meget bedre.